Hej, jeg har lige brugt en masse tid på at samle den her, og jeg tænkte, at jeg lige ville dele mine erfaringer, fordi det var ikke det hele, der sådan var... Der har været hovedpine undervejs, så lad mig sige på den måde. Godt, vi starter lige starten af. Det her bliver måske ikke en udfordring for de fleste, men alligevel her, så kan jeg lige spare jer for noget tid. Det er sådan her, det ser ud, når du monterer selve hjulet. Ja. Og den der lille bandit skal ind i hullet, og så en bold der. Godt. Ikke svært, men så kan du se, hvordan det ser ud. Jeg har valgt at sætte sådan nogle stødpuder på, fordi at, det er der, den hviler på, når den hviler. Så ridser du ikke lakken. Og så kan I se i baggrunden, yes, den første hovedpine, nem at løse heldigvis. Men jeg tror, at målet her på stangen er forkerte. Der er i hvert fald den gaber med 1 centimeter. Men altså, med nogle spændskiver fik jeg løst det. Nå. Men det, som sikkert er den største hovedpine, og måske faktisk er grunden til, at I ser den her video, det er, hvordan fanden samler man den her. Godt. Jeg kan lige vise heroppe. Så det vil sige en lille spacer i midten. Og så her for det her, så har du en stor spacer, en lille spacer. Jeg har så en ekstra lille spændskive inde i midten. Herinde. Ja, jeg kan jo faktisk dreje skidtet. Nu skal jeg bare se her. Nej, nu skal I ikke bare se her. Godt. Så stor spacer, lille spacer, min en ekstra spændeskive, og så stor spacer igen. Godt. Grunden til, at jeg har den monteret sådan her, fordi I vil nok tænke, sådan skal den vel ikke sidde. Nej, det skal den måske ikke. I kan se her, at de vil gerne have, at den er sådan ovenpå, og det kan jeg godt sige, at det ser smartere ud. Men jeg har prøvet begge dele. Når den her er ovenpå, så er der problemer med, at den her kan ikke komme langt nok tilbage. Det bliver enormt besværligt, når man skal montere anhængeren. Og den her stemmer ligesom ind mod stellet, sådan så at de kræfter, der går nedad, nu har den ligesom et sted at stoppe. Fedt. Nu har den ligesom et sted at stoppe. Så jeg har prøvet begge to, både den på billedet og den her, som nok er forkert, men faktisk giver bedre mening. Det hele går fra hinanden. Nå, ja. Den sidste ting, der sidder den der. Der sidder den her, hvad jeg vil sige. Den her sidder en her. Og den forhindrer, at den der går tilbage. Så den skal lige skrues lidt ud, når man monterer cykelanhængeren, og så i igen bagefter. Den låser simpelthen. Godt. Og det sidste jeg vil sige, jeg fik den store bold til overs fra det her oppe. Det ved jeg ikke om jeg skal, men det gjorde jeg. Så det er sådan jeg har valgt at samle. Hvis I har nogle spørgsmål eller kommentarer eller forslag, skriv en kommentar. God dag derude.